og rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Ej, Henrik. Velkommen til Mors TV-film. I dag, der har jeg den skønne Frederikke med, som I helt sikkert kender fra Instagram, hvor hun laver lækre kager. Altså, jeg savler så meget, når du bare sådan, når du hælder sådan noget lækker karamel ud over, og de der, hvad hedder det, kanelsnak. Kanelsnak. Ja. Det er så lækkert. Ja. Og du har jo også lige vundet en pris. Ja, som årets Instagrammer i madkategorien. Det er fandme flot. Tillykke! Jeg ved jo, at I alle sammen har set starten af den her video på Frederikkes kanal. Og I sidder sikkert og er mega spændte på, hvordan ser den kage ud, når den kommer ud af ovnen. Og hvordan, og vi er faktisk også ret spændte. Og nu skal vi lave et eksperiment, fordi vi skal lave noget kokos mus. Og så skal vi bare lave det. Altså, den ser rimelig lækker. Så okay, bruger ned. Og ja. Faktisk er det flødeskums. Flødeskum, som ikke er flød. Ja, det er med fokusmælk i stedet for. Hvor man, ja. Men det kommer I til at se. Vi går i gang. Vi går simpelthen i gang. Yes. Ja. Kokosmælk. Ja. Og så kom der en. Ja. Hej. Hej. Det er dig. Det var godt at se dig. Vi er i gang med at lave kage. Glæder du dig? Ja. Det er en vegansk kage. Ja. Okay, det var ikke sådan en stor begejstring. Men altså, tilbage til kokosmælk. Ja, okay, her har vi noget kokosmælk. Yes. Som er iskoldt. Hvor koldt var det? Det er køleskabskoldt. Okay. Og det er meningen, at det skal skille, sådan så det tykke af kokosmælken ligger her øverst. Mm. Og det man sådan skal bruge til at piske, sådan så det bliver sådan flødeskumsagtigt. Ja. Jeg tror altså faktisk, vi har heldet med yes. os. Yes! Det ser rigtigt ud. Og så kan kagen færdig! Kagen er færdig! Ej, hvor godt! Fedt! Skal vi se, om den er her? Altså, den ser rimelig lækker. Så okay, forordnet. Og hvad er det så, vi skal lige stikke i den med den her kniv, eller hvad? Helt en gaffel. Skal den have lidt mere? Den skal nok have lidt mere. Det er sådan noget, du ved. Jeg vil have bare taget den. Jeg tror, jeg vil nok give den 5 minutter mere. Det er mere bare så, den er til at skære. Mere for en sikkerheds skyld, så. Så er det så meningen, at man skraver det her ud. Okay, den her, den er jo fuldstændig perfekt. Er den hele? Ja, det er den godt nok. Det er jo nærmest den hele, der er sådan her. Er det? Ja. Ej, pas på med held, fordi der kan lige pludselig lige om lidt, så svups i det. Se, det her, det skal man ikke have med. Nej. Det er lidt for vandet. Hvad skal der slet ikke andet i? Vi pisker lige, og så får du vanille. Okay. Fuck, det smager godt! Gør det? Ja! Ej, hvor er det? Ej, det smager, det er sådan en creme. Er det fuck, det smager godt! Det var den reaktion, man gerne vil have med. Ej, ja! Hvordan kan det smage så godt? Det er bare lige det må være det her vand, som der normalt er med i kokosmælk, der smager dårligt. Det må være det. Men skal vi så have vanilje? Eller det behøver vi måske ikke. Men det smager helt fantastisk. Ej, det er klart. Nu er jeg færdig. Yes. Og bring the baby out. Vi har lige taget kagen ud af ovnen, og så har vi sat den til at køle ned. Bilen skal gerne være helt kold. Og nu vil Frederikke arrangere det rigtig pænt, ligesom du altid plejer at gøre på dine nice. Måske nogle blåbær. Ej, ja, det er en god idé. Flot. Ej, hvor nice. Okay, skal vi ikke bare smage? Jo. Altså. Det er en god konsistens, ikke? Ja. Dygter. Ja. Det smager fandme godt. Mm-hmm.
Og det er så lækkert med det der kokos til. Mm. Sådan koldt og smelter på tungen, fordi det er jo altså fedt. Ja. Okay, den kan godt anbefales. Den kan jeg virkelig godt anbefales. Det er simpelthen, altså jeg har jo tænkt mig, måske, jeg ved ikke helt sikkert, hvor vi overholder det, men måske vil vi holde vegansk jul, hvor det er mig, der laver maden. Men min mor spiser hele tiden flæskesteg, så jeg tror ikke, det holder. Det er så ingen, helt vegansk. Der er ingen, nej, der er ingen grund til det, så. Men måske kan man kunne bage den til jul. Sagtens. Det er sådan lidt konfektagtigt, jo. Ja, husk at gå ind og subscribe også på Frederikkes kanal. Hun laver nemlig flere, mange flere videoer her i det nye år. Og så vil jeg bare huske at sige, husk, jeg elsker mig selv og giver slip på behovet for at sammenligne mig selv med andre og spiser masser af kage. Så vi ses. Ha' det godt. Hej hej. Hej. Altså, vi andre har også smagt, men det var mere bare fordi, at du så ikke så begejstret ud, da vi sagde, at det var en vegansk kage. Ja. Så nu vil jeg bare lige se, om du også kan lide den. Kokoskum. Ja. Det smager okay. Det var godt. Men du tog alligevel en til bid. Det skulle lige være sikker. Du skulle lige smage igen. Bedre end jeg forventede. Det var godt. Det er jo altid godt. True. Nå, men det er nu, jeg er dernede i hvert fald. Det er da godt.